Det vigtigste nye ved stationen lige, det er nok, at de sager, der bliver modtaget, de skal gøres færdig samme dag. Det vil sige, at vi kommer ikke til at have bunker, fordi de sager, der skal kunne gøres færdig samme dag, de bliver gjort færdig samme dag, eller så bliver de videre sendt til de steder, hvor de kan gøres færdige. Så det bliver det nyeste. Og det anderledes bliver selvfølgelig, at man ikke grundlæggende skelner mellem de medarbejdere, der er ansat. Det skal være administrative administratorer eller sundhedsfaglige personale. Grundlæggende så skal de kunne løse alle de opgaver, der kommer ind i visitationslinjen, og som kan løses samme dag. Om man er administrativ visitator eller sundhedsfaglig visitator, det skal sådan set komme ud på ét i en ny visitationslinje, fordi man skal løse alle opgaver. Man skal kunne rådgive og vejlede inden for alle de områder, som vores kommune løser opgaver indenfor, og man skal være velorienteret inden for alt, hvad der foregår i Aarhus Kommune, og velbevandret inden for alle sagsbehandlingsområderne i Aarhus Kommune. Det vigtigste er jo nok medarbejdernes kommunikative evner. For det stiller jo ret store krav til medarbejderne, at man via en telefon kan spørge ind til, få analyseret og få vurderet på en sag, som man får via en telefon. Du kan jo ikke lige sige, jeg så lige ud og besøger, eller jeg ser lige, hvordan dit hus ser ud, eller hvor bred din dør den er. Det er vigtigt, at man har de evner, og man sådan set også forstår, at det her det er borgeren, der skal forklare sin egen sag, og det er borgeren, man skal stole på, og det er borgeren, som egentlig har sagen. Når alle de her sidste brikker de falder på plads, så glæder jeg mig helt vildt til at se de engagerede medarbejdere, som er med på og fortsat har lyst til den her udvikling, der sker inden for IT-området og for kommunikation. Og jeg glæder mig til at se dem løse de opgaver, og jeg glæder mig til at kunne sige, at det her det var sgu egentlig en god idé.